Vi skal have kaffe nu, ikke? Jo. Er du med på den? Ja, jeg er med. Du er med på den hele, alt sammen? Jeg er med på det. Det er godt, ja. Prøv at se der. Hvem er det? Hvem tror du, det er? Hvis jeg sådan skal gætte. Hvad skal du? Ja, dig. Det er Jørgen. Og det er også Jørgen. Og det er en eller anden spejder. Det var dengang, du var spejder. Ja. Det er rigtigt. Er det der stadigvæk til spejderne? Ja, det tror jeg ikke. Ikke også, Marius? Med spejder? Jeg siger, det er ikke far. Nej, Sammen. nej, Vi to. nej. Jeg Det er rigtigt. Så kan vi lige se, om der er en bil overhovedet, som du gider eje. det kan vi godt. Om der skulle være en imellem, som du gerne vil have en gang. Hva? Tror du ikke, jeg har haft biler nok? Jo, nu når du selv siger det. Det synes jeg faktisk også, du har. Det er da godt, du selv synes det også. Fordi det synes jeg også, du har. Men der holder sådan faktisk ret mange her i dag alligevel, hva'? Selvom der er lørdag. Det er godt nok. Jo, du har haft. Du har haft. Er det 11 biler, du har haft? Jo, jeg tror jeg. Det tror jeg. Er det mere? Nå, er det mange mere? 20? 20. Det kan godt være, du har haft